Dannebrog vejene på toppen, så mærker man suset fra historien. Og der er rigtig mange historier, der knytter sig til netop dette sted. Og derfor har vi i år fået en helt speciel gæst til at fortælle nogle af de her historier, så I også tager lidt mere med hjem end bare musik og sang, men faktisk også ved mere end da I kom, medmindre I virkelig er eksperter på historien her omkring Jelling og Højene. Og vi har fået en ualmindelig kompetent fortæller til at komme her og hjælpe os med at indvie os i de dele, nemlig en tidligere nordisk mester i storytelling. Vidste I, at der fandtes nordiske mesterskaber i storytelling? Det gør der. Og den mand har faktisk vundet det nordiske mesterskab i storytelling. Han kommer her og fortæller lidt om, hvad det er i kan se her omkring jer. Jeg ved ikke så meget, hvad jeg vil sige, men jeg glæder mig til at høre det. Mine damer og herrer, Per Helge Sørensen. Tusind tak skal I have. Hvor er det dejligt, at der er kommet så mange her i dag for at fejre Harald Blåtand. Jeg tror, Harald ville være blevet stolt, hvis han havde vidst, at der her 1000 år efter, han byggede de her høje til ære for sin fargård, den gamle, at så vil folk komme valgfartende til, fra nær og fjern, for at drikke en fadøl på hans fars grav. Jeg tror, han ville være bestolt, for han var en pragmatisk mand. Og når han byggede de her høje, så i dag er det jo vældig højtideligt, ikke sandt? Men dengang var det meget pragmatisk, han havde lavpraktiske grunde, og det er dem, vi skal høre om i dag. Så derfor skal jeg bede jer om at tage med mig tilbage 1000 år. I skal stige ombord i tidsmaskinen. I må godt tage jeres klapstole med. Kaffen, det hele, ikke sandt, der må ryges ombord. Hvor kan man sige det i dag? Og I skal forestille jer, hvordan der så ud dengang. Alt det derovre, det var væk. Der var frit udsyn over landskabet. Over ved højen, jamen der var ikke en kirke. Den anden høj var der faktisk heller ikke. Der var kun én stor høj. En kæmpemæssig skibssætning af bautasten. 450 meter lang, som skulle bringe gården den gamle til Valhall. Og det er der, vi finder Harald. Og han er en glad viking den dag. Han er lige blevet færdig med højen, og han synes, den er flot. Og han synes, den sender et godt signal, både til gården, ikke om han skal til Valhall, men også dem, der kommer forbi, om at herinde, der bor en ordentlig syg vikinghøvding, ikke sandt?
som har så meget magt, at han kan få folk til at slæbe så meget jord. Det er en mand, man må regne med. Og jeg forestiller mig, at han har stået og sendt en lille besked op til guderne, ikke? Åh, Thor, åh, Odin, jeg er Harald Vikingekongen. Og det er cirka der, han står, da hans direktionsassistent, sådan lidt indtørret dyfttype, kommer rammen og siger, Harald, der står en fyr nede ved porten, når vi snakker med dig, ikke? Og Harald er lidt irriteret, jeg er lige midt i noget her. Jo, men det er bare sådan, at han siger, at han er munk. Han kommer ned fra kejseren i Tyskland, og han vil gerne vide, hvordan det går med den her aftale om, at I skulle blive kristne heroppe i Danmark. Der står Harald lidt der. Og tænker, det går rigtig godt. Har han set højen? Og nu er der måske nogle af jer, der undrer sig over, hvorfor han bliver bange for en munk. Det er jo bare sådan en kristen type, der står nede ved porten med sådan nogle pamfletter, og vil snakke om Jesus, ikke? Dem kender vi godt, de skal bare have en økse i hovedet, ikke? Men det kunne Harald ikke. Og for at forstå det, så bliver vi nødt til at snakke om, hvad det var, tyskerne havde i gang med at kristne Danmark. De havde faktisk forsøgt at kristne vikingerne et stykke tid på det her tidspunkt, fordi de var lidt trætte af den arbejdsdeling, der var i Europa. Nede sydpå i Tyskland og Frankrig, der var man ved at lave sådan en europæisk civilisation. Man byggede slotte og kirker og skrev bøger og lavede flotte smykker. Heroppe i Danmark, der havde man ligesom tænkt, at vores bidrag til festen skal være hver sommer at tage ned og smadre det, de andre har lavet. Og stjæle deres smykker og slå en masse munke ihjel undervejs. Og det var sådan en sommerferietradition, de var lidt trætte af nede i Tyskland efterhånden. Og så havde man tænkt, hvad nu hvis de blev kristne, så kunne det være, at de holdt op. Og så havde man så godt nok gået lidt blødt til sagen i starten, ikke? Ærkebispen i Bremen havde indkaldt sin munke og sagt, munke, vi skal have kristne nogle vikinger. De er kæmpestore, de er blodtørstige, de hader munke. Hvem melder sig? Og så har det været rigtig stille, indtil Brian kom tilbage fra toilettet, ikke? Hvad snakker jeg om? Så havde han fået den, ikke? Og Brian havde på sin side så valgt en lidt, hvad skal man sige, uden at blive for politisk, Helle Thorning-agtig løsning. I stedet for at løse problemet, kan vi lade som om vi løser det, og håber, det går væk for sig selv. Den fik en klapsalve i hjælp, ikke?